Mit navn er Jørgen, og jeg er formand her i den lokale idrætsforening. Husk at slukke det lys! Jeg har 180 medlemmer her i foreningen. Selv hen der! Så det er der lidt at tage fat på. Mm-hmm. Hov, hov, Claus, stop! Det duer ikke, det der. Nu skal du bare se løjer. Sådan. Så er der dobbelt op på indtjeningen. Kør hurtigt herop. Det mentale betyder bare alt i sport. Hvad laver du? Gert, så er der op ad den trap. Kom, kom så, Gert! Men sådan mentaltræner koster kassen. Gert, for fanden! Jeg tør ikke. Så er det derudad! Og det har vi ikke råd til her i foreningen. Kom så, Gert! Du skal bare tro på det! Det er jo ikke særlig højt, Gert! Tro på det! Men så fik jeg en genial idé. Lasse, lover du en kylling? Hypnose. Så gik jeg fra teori til praksis. Gert, når jeg knipser, så er du ikke bange for noget som helst. Ja, det kan da godt give lidt udfordringer i hverdagen. Vel så god. Men på banen! Ja! Flot udspring. Formanden er glad. Flot. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvordan vi hypnotiserer sønnen tilbage igen. Hvad så? Men det er et mindre problem. Så vi klarer os. Støt lokalsporten til bedre træningsforhold, når du tanker og betaler med OK-kortet. Eller med OK's app, der gør det nemt at tanke, vaske og parkere.